Hovedudfordringen i økologisk produktion, det er ukrudt. Og løsningen er en brænder. Og den brænder, som Enodan har, det er et rigtig godt produkt til at løse den opgave, det er at brænde ukrudt væk, som står i marken. Vi vil jo rigtig gerne have vores investerede penge hurtigt tilbage. Og det, der har været godt ved de nye brændere, det er driftssikkerheden, det er mindre gasforbrug og det er større kapacitet. Så jeg tror, at det er noget, der vi snakker om et eller to år, så er vores tilbagebetaling på sådan en brænder, så er den hjem igen. Men de nye brændere, hvor der er luft, der blæser ned, kan vi køre, hvor det blæser noget mere, fordi at den holder vinden ude af maskinen, så du beholder varmen inde i maskinen. Vi har fået flere arbejdstimer, hvis man får den nye, ved at vi kan køre mere blæsvær. Gasforbruget er simpelthen blevet mindre, ved vi kan se, at vi har indkøbt mindre gas, end vi plejer. Altså, vi opholder to sæsoner mod hinanden, og der har vi brugt mindre gas, men vi har kørt flere timer. Vi har brugt den mere i de indkommende år, hvor vi har fået den nye brænder. Så det er jo positivt, at vi har kørt mere, men har brugt mindre gas.